Niels Klum, velkommen i vores valgstudie. Du stiller op for borgerlisten til valget her den 17. november, kommunalvalget. Hvorfor stiller du op? Jamen det gør jeg altså meget ud af, det er selvfølgelig ren interesse. Altså jeg har altid, eller i mange år interesseret mig for politik, og også været med. Jeg har været viceborgmester i Næks Kommune, du vil have det i en periode. Og så har jeg jo faktisk siddet næsten uafbrudt som formand for borgerlisten, så længe den har været, så længe vi har haft kommunesanlægning. Og der er i det hele taget altid interesseret mig, og så synes jeg faktisk, jeg har stadigvæk nogle ting, jeg kan tilføre og har nogle budskaber. Hvad er det for nogle områder, du vil lægge dit arbejde inden for, især hvis du bliver valgt ind i kommunalbestyrelsen? Nu er jeg jo selv blevet pendler ved det. Jeg har en virksomhed i Roskilde, og jeg har en her i Nexø. Og der kan jeg jo se, hvilke vilkår vi faktisk har omkring vores hele trafiksituation. Det varer sig alt. Fly og busser og for den sags skyld, og selvfølgelig også færgerne. Det betyder for mig ofte, at jeg skal afsted der end før. Jeg synes også, det er alt for dyrt. Hvis vi sammenligner med en, der er i Aalborg og bor i Odense, så har han en rejstid på 3 timer og en udgift på 160 kroner. Vi har en rejstid på 3 timer, og vi har en udgift på 1500 kroner, i hvert fald til at starte med. Det synes jeg er urimeligt, og jeg synes ikke, at vi snakker så meget om de der forbindelser, man har med de store landspartier. Jeg synes simpelthen ikke, at de har været gode nok til at presse nok på. Og det sidste nye, det er jo altså nu, at skatministeren har fundet ud af, at vi heller ikke skal have fradrag i den størrelsesorden, vi har været vant til. Det vil sige, at det bliver meget ud. Meget, hvad skal man sige, lidt attraktivt for bornholmere og har virksomhed måske på den anden side af vandet. Det er jo uanset hvad, temmelig mange skattepenge, vi trods alt hiver til Bornholm. Og det mener du, at du og borgerlisten vil være garanter for, at der bliver arbejdet for bedre forhold? Det er helt sikkert, det vil der blive. Altså, vi er bornholmernes parti, og derfor så er det en af de hovedopgaver, vi har. Trafikken er et meget stort emne for dig. Udover det, hvad er så andre ting, som interesserer dig politisk? Jamen, så har vi jo nok hele kommunens administration forstået på den måde, at jeg synes jo, at man netop som også med erhvervsfolk og også borgere i det hele taget, vi skal have noget mere borgerinddragelse, men der skal også ligesom laves noget mere service over for dem, som iværksættere, som godt vil starte et eller andet op på Bornholm måske, eller i gang, og som har brug for kommunens hjælp. Vi skal huske, at kommunen skal være en medspiller og ikke en modspiller. Vi skal ikke have en administration, som sidder og faktisk går og modarbejder nogle erhvervsfolk, som har nogle initiativer. Og det er også en af de ting, der bliver en af mine mærksomme. Hvordan vil det gavne Bornholm, hvis for eksempel det bliver nemmere at blive iværksætter og sætte virksomheder i gang? Jamen altså, vi har jo set fantastisk små iværksættervirksomheder, som jo er blevet store. Og det er jo, det skal jo føles et sted, det skal jo komme nedefra og op. Det kan ikke hjælpe noget, at vi får en eller anden overfru, måske bare som siger, jamen nu laver vi lige 500 arbejdspladser her, eller det er måske lidt dualt. Men lad os sige det. Og man kan så sige, jamen der går ofte, så går der måske ikke så lang tid, så er det ikke for rødderne over. Og det vil sige, at der er et problem, med mindre det er stort internationalt firma. Til sidst, Niels Klum, lidt om dig selv og din egen mere personlige baggrund. Ja, altså jeg er 52 år og gift med min dejlige kone Lena på 10 år, og tilsammen har vi 4 børn og 2 børnebørn. Og så bor vi som sagt lige uden for Nexø, og bor jo også virkelig skønt. Og så har vi en virksomhed i Roskilde, som er fotohandel og fotografvirksomhed, og så har jeg ellers været skolefotograf og fotografvirksomhed i Nexø, og jeg har tørt som skolefotograf på Bornholm i 28 år, så jeg har jo efterhånden nogle års erfaring i det. Du har set mange bornholmske skolebørn, og nu kan det være, at du også skal se nogle bornholmske politikere i byrådssalen. I hvert fald held og lykke med valgkampen frem mod den 17. Tak skal du have.